ikke noget, jeg kom til. Det var helt bevidst. Okay. Asante igen på tværs. Marcondes med en afslutning. Lever endnu. Og så lige før, at Marfeldt, han får Strup. Han bliver lige lidt ubesluttet om her, men han finder Asante. Godt træk fra Asante! Så forsøger han at chippe den over Fernandes. Stop nu, Asante. Bare op for Nordsjælland. Ja, Lopotka. Finito, Lopotka! Øj, sikkert refleks fra Lukas Fernandes, men sikkert den. Brøndby og ruter i hollandsk fodbold. Gud efter Hagerborg Jonasson med en kæmpe mulighed, men sikke ind. Og redning af Fernandes, Duelund igen. Onoaccio. Ej, det er klodset, men det er lige før, det ender i mål, Duelund. Hvor mange chancer skulle han have? Og ved der danser om varme grød. Isuna bliver opmuntret til at sparke ud fra. Det gør han nok. Rigtig godt spark, Isuna. С виде Атоном играл очень здорово. Несмиранчук в штрафной. Под левую, конечно, хочет убрать и убирал под левую. Нанес удар. И что здесь? Granat over for Grønning. Den duel vinder Grønning. Christoffer Pallesen på tværs. Stor redning af Fernandes, der ikke vil stå tilbage for de her spark, straffesparket. Og han skulle faktisk skiftes ud, hvis ikke det var blevet dømt. Han sparker, det bliver reddet af Fernandes. Opfølging af Pol. Meilinger brænder straffespark. Og her er det fint spil på hjem. På hjem! Gode afleveringer frem i banen. Fisker naturligvis. Fordi den meget godt med sig glimrende løb, Tobias Mikkelsen. Tobias Mikkelsen afslutter, den klarer Fernandes, og i anden omgang her får han fat i den. Jan Gregus, som fyldte 25 år i forgår. Og her kommer Jablonets nu, bra mulighet her. Og Fernandes er på bollen. Ja, og nu bedste chance med frem. Rosi, Fernandes sikkert. Langt udkast for ham, det når Rosi mellem mindre og frem. Men altså, der er noget, du tyder på, at Vejle skal have en scoring også her. Fernandes får lappen på. Det er clean sheet, det vil han gerne stå vagt om.